Goddag og velkommen til gæstebogen. Mit navn er Maria. Jeg har inviteret politikeren Karen Ellemann. Jeg er selv interesseret i politik. Og jeg har været inde på Christiansborg mange gange og besøgt hende. Skal vi se, om studiet er klar? Nå, dem som ikke arbejder på skulle det værste, skal lige arbejde henne? Jeg sidder og præsenterer dig selv. Det vil jeg gerne. Jeg hedder Karen Ellemann. Jeg er 43 år gammel. Jeg er medlem af Folketinget for Venstre. Og før vi fik en ny regering, der var jeg medlem i regeringen og var først indenrigs- og socialminister. Og så efter en større rokade, der blev jeg så miljøminister og minister for det nordiske samarbejde. Så det er cirka et år siden, at regeringen trådte af efter valget, og vi så fik en ny regering. Så nu er jeg almindelig medlem af Folketinget. Hvilken baggrund har du egentlig for at være folketingsmedlem? Jamen, jeg har mange spændende erhvervserfaringer med i rygsækken ind som folketingspolitiker. Jeg er uddannet folkeskolelærer og har undervist som lærer i en række år. Men derudover så har jeg faktisk også haft fornøjelsen af at arbejde med kommunikation. Jeg har for mange år siden lavet tv, lokal tv. Jeg har været med til at lave radio. Jeg var ansat på The Voice i en periode og havde meget med reklamerne at gøre. Og så har jeg haft med fotomodeller at gøre. Jeg har været direktør for et modelbureau. Det var før jeg blev lærer, så jeg uddannede mig ret sent til lærer. Men så havde jeg så en masse erfaring fra det private erhvervsliv. Jeg havde faktisk også fornøjelsen af i en 3-4 år at være leder af Dagmar-teateret, som er en biograf, der jo stadigvæk eksisterer, en god biograf inde i København. Der var jeg daglig leder af biografen. Og så da jeg selv fik børn, for ja, det er faktisk snart 15 år siden, jamen så tænkte jeg, nu må jeg tage mig en god, solid uddannelse, hvor jeg kan få et lidt mere familievenligt job. Og der uddannede jeg mig så som lærer. Og jeg startede og blev færdig som lærer samtidig med, at min ældste datter, hun så kom i folkeskolen. Så vi startede i folkeskolen samtidig. Hvorfor valgte du egentlig at blive folketingspolitiker? Ja, det er et rigtig godt spørgsmål. Det er jo et ønske, man har et eller andet sted. Men det ønske, det kom egentlig først op til overfladen hos mig i en ret sen alder. Jeg er 43 i dag, og jeg blev først valgt ind som lokalpolitiker. Der startede jeg i 2006, så der var jeg 36. Og der kan man sige, det var jo alligevel måske lidt sent, vil nogen mene, at jeg ligesom først gjorde noget ved det. Men jeg er ud af en politisk familie. Jeg er faktisk fjerde generation. Min oldefar, han var sognerådsformand i Hårby på Fyn. Det var sådan, kan man sige, datidens borgmester nærmest. Mm-hmm. Så var min farfar, han var medlem af Folketinget for Venstre. Og min far har jo også været venstremand i rigtig mange år og minister. Og derfor så tror jeg nok, at det der med hele tiden at blive konfronteret med politik, altså jeg kan huske, at jeg som 12-årig skulle stå der over for min skolelærer og sådan gøre rede for, hvad min far nu havde sagt eller gjort, der var jeg sådan lidt, jeg var sådan lidt afvisende, og politik, det interesserer mig ikke, kan jeg huske. Jeg gjorde meget ud af at sige, i hvert fald i min skoleår. Men alligevel så er der jo et eller andet i generne i forhold til det her med at være optaget af at ville gøre ting bedre, eller engagere sig i sportsforeningen, eller i min børns daginstitution, kan jeg huske, hvor jeg også blev involveret i forældrebestyrelsen. Og jeg var jo altså også i elevrådet, må jeg indrømme, i skolen, og jeg lavede skoleblad og alle de her ting. Så det her med at være engageret i, hvordan tingene fungerer, det har jo så bare ligget i mig altid. Og så var det ligesom, det blev vagt til live, da jeg i en alder af 36 år blev opfordret til at
at prøve at blive kandidat til det kommunalvalg, der skulle være dengang. Og det var så i 2005 valget var, og jeg tiltrådte som kommunalpolitiker i januar 2006. Så kan man sige, så er det så gået lidt stærkt siden i forhold til, at jeg blev valgt til Folketinget første gang i 2007. Hvordan sker egentlig sådan et valg til Folketinget? Altså, det sker på den måde, at man kan jo ikke... Jo, det kan man godt. Man kan godt være sådan sig selv og komme ud med en masse underskrifter, så kan man vælge at få et parti og gøre sig opstillingsparat. Men ellers, som i mit tilfælde, der er jeg jo medlem af Venstre, og så har Venstre sine vælgerforeninger rundt omkring i landet. Det har alle store godkendte partier. Og så skal medlemmerne af partiet udpege en folketingskandidat. Og det gør man på helt demokratisk vis. Man indkalder til et opstillingsmøde og siger, at nu vil man gerne finde en folketingskandidat. En politisk grundløn er 60.000 kroner. Dertil kan der opnås diverse tillæg. Synes du, det er rimeligt, at I får så mange penge? Jeg synes ikke, det er mange penge, hvis jeg skal være helt ærlig. Det kan man jo selvfølgelig diskutere, hvis man, som du lidt er inde på, bliver valgt som 18-årig og måske aldrig har haft et job. Men hvis man har været selvstændig, det har jeg, så er det beløb ikke fantastisk. Jeg synes også, 60.000, det lyder sådan, er lidt mere end hvad taksen egentlig er. Men det er vist rigtigt, der er også et tillæg, og også for nogle af dem, der så bor uden for København. Men politikere, det er jo ikke sådan et 9-5 job. Vi er til stede og tilgængelige. Jeg er jo nærmest hele tiden. Og jeg kan godt forstå, at for nogen, der lyder det som værende mange penge. Men jeg kan også fortælle dig, at mange af dem, der så netop kommer, måske fra det private erhvervsliv, eller kommer og har været selvstændige, for dem er det jo måske mere... et kald, og hvor de siger, jamen så investerer jeg i det i nogle år og tager min tørn i Folketinget. Jeg tænker på, gider du ikke at være sidder og skrive hans gæstebog? Det kan du tro. Og Karen, jeg har købt en gave til dig. Nej, se nu der. Vidste du, at jeg har en sød tand? Hvad? Hvor Hva? Tror du, jeg ved det fra vores besøg? Det er rigtigt. Der snakkede vi om, der havde I jo også chokolade med, da I var derinde. Ja, det var derfor. Og jeg har delt lidt med nogle af dem, jeg arbejder sammen med. Men jeg har også gemt lidt til skuffen selv. Men du må gerne give resten af jeres parti. Ja, jeg må godt tage det med til et af vores... Ja, er det ikke i dag, I har det? Vi har stort set gruppemøde hver dag. Jeg skriver jo med Venstre. Og det er altså ikke fordi, det er ikke fordi jeg er medlem af partiet. Men du ved godt, alle kloge mennesker, de bliver født højrehåndet, ikke? Men så er de aller klogeste. Det er så dem, der går hen og bliver... Der er nogen, der bliver venstrehånden. Hold da op, I har haft besøg af mange jo. Ja. Så må jeg bladre videre her. Tak for besøget. Må jeg godt få en... Får man en hel side her? Hvor ja. Er det flot. Godt. Det er jo ikke kun til dig, men hvis jeg nu skriver... Kære vært, og så hele resten af holdet, fordi jeg har jo haft fornøjelsen af at hilse på alle, som er med til at lave programmet. Ja, du får hele holdet. Det er godt. Så skriver jeg kære alle sammen. Og så vil jeg skrive tak for rigtig god behandling, fordi der er jo nogle tv-optrædende, som er mindre behagelige, men den her, den var bestemt behagelig, så det vil jeg skrive. Tak for god behandling. Og så vil jeg også skrive god arbejdsløst, fordi I har travlt, ved jeg. Mm. I laver masser af ting. Du er velkommen til at komme herud igen. Ja. Det vil jeg gerne. Se, nu har jeg skrevet lidt her. Gider du at sidde og læse det op? Jeg har skrevet kære alle sammen. Tak for god behandling og god arbejdsløst. Masser af hilsner fra Karen Ellemann. Tusind tak. Jamen tusind tak, fordi du gad at være med i vores program. Tak for god behandling. Ha' det godt.